Hej alle sammen. Hej alle sammen. Og hjertelig velkommen til den her video. I dag har min mormor med, og hun skal sove her i 2 dage. Og jeg hedder Lisbeth. Ja. <Yeah. laughs> Og det er dag... mit barnbarn, hun hedder Tia Sofia. Ja, og så har vi de her... Lorteslæg. Mormor. Så har vi den her, der hedder Bean Boosted, tror jeg. Bustled. Bustled. Ja, og dem skal vi så have her, så det gør vi egentlig bare nu. Hvad er det for noget slik? Åh, det er sådan, der kan smage af sure sukker, eller så kan det smage af lavkage. Okay, ja, jeg skal på toilet. Ja, så skal vi så bare spænde. Er vi klar på at se, hvad det er for en, vi skal tage? Ja, jeg tager den med frugt. Det er ikke det. Berry blue eller tandpasta. Okay, vi skal tage den. Vi skal have den blå. Dem er der ikke nogen af. Jo, der. Det er ikke blå. Er det blå? Nej, det er den der lys. Dem er der ikke nogen af. Jo, de er lige her. Det er blå. Nej, det kan godt være, den ikke er. Det er en anden udgave, den der. Nå, så spænder du bare igen. Så spænder vi igen. Bibu, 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 bibu. Altså til... Du skal have sur gummistøvler. Nej, du skal have... Og dem har... Smørpopcorn eller rødne æg? Dem har vi, de er lige her. Ja, det er de gule af dem. Og hvordan ser de så? Det er der ikke nogen, der ved. Der, den anden er lige her. Jamen, der er ikke noget på. Ifølge den her, så er der... Så skal den... Jo, der skal også nogen med hvide prikker. Jamen, det er jo den her. Den ene her. Måske er det den her, tror jeg. Ja, bare, så bare tag den. Du skal kun tage en til. Er det mig? Ja. Det er kun dig. Pis. Det hjælper ikke at putte den op i næsen. Jeg vil have til Jesus, om du fik smørpopcorn. Jeg tror i hvert fald, hvis der havde været rådne æg, så har hun nok... Jeg vil gerne bede om tutti frutti. Ja, de er lidt svære at se på, hvad det er for nogen. Dem har vi ikke. Nej, det er den med tandpasta. Det ville vi også gerne have haft. Stinkdyr eller... Eller marshmallows. Marshmallows, det må være den der. Ja. Ja. Vi håber, du får marshmallows. Hvad er det? Er det det? Okay. Nej, du må gerne smidt ud. Jeg er lucky me. For den hvide handkat. Lucky me. Okay, er vi klar? Nu spænder jeg. Okay, skal vi se, hvad jeg får? Can we go again? We're spinning round. Wow. Og nu op, mamma. Det må være... Ja, du skal have gamle plaster eller frugt. Jeg tager den her. Puh, er det ikke den? Jo. Ej, nej. Jeg håber, du får et gammelt plaster. Du skal ikke sætte grine der. Er det din tur til at spinde? Det er så lige Naja Maria, der lige er med. Det er Tias lille søn. Så drej du rundt også, så skal du få en, der smager. Bare tryk på den. Rådende æg. Nej, jamen, så gør vi sådan her. Hvor må jeg gerne smage den? Okay. Du skal have en, der smager af jordbær. Banansmoothies eller... Jeg tror, det er sådan en, der er. Ja. Døde fisk. Jeg håber, det er døde fisk. Hvad smager den af? Nej! Jeg gider ikke lege med dig. Jordbær. Nej, jeg gerne nu. Ja, du må gerne spise det, skat. Ej, jeg håber ikke, jeg får den som Naja. Opkast eller pære? Nej! Jeg tror, det er den der. Jeg er med i videoen. Ej, jeg håber, hun får opkast. Jeg gider ikke kun det mig, der får det dårligt. Ud! Må jeg ikke prøve? Jamen, det er lige min tur først. Og så bagefter det. Og jeg skal have fødselsdagskage eller beskidt fiskevand. Hvorfor er det for beskidt vand? Er det ikke den der? Nej. Jo, prøv at se. Jo, det ligner det. Nej, den er her, mormor. Den er lige her. Det er i hvert fald ikke fødselsdagskage, det her. Så du har taget den forkerte? Nej, jeg står ikke fiskevand. Der står beskidt opvaskevand. Ja. Jeg tror, jeg har fået set det. Men jeg er sej, jeg spiste den. Det er Nejas tur, skat. Undskyld, jeg kom til at spænde for dig. Ja, det er lige meget. Så kigger vi, hvad du skal have. Nej, kan du lægge den op på bordet, så vi kan se? Jeg fik... Tutti frutti eller sure sokker? Tår. Det var den der, du fandt.
Den er jeg tror, det er den her. Det er den her. Nej, den, nej, jeg har den lige der. Den er regnbue. Nå, jamen så bestemmer du, hvad for en af dem, du vil have, Naja. Tag den, jeg har givet. Jeg tror gerne, Cookie vil have. Kom så, tag nogle sure sokker, Naja. Stinky socks. Mm. Nej! Åh, hvor er du kedelig at spille med. Jeg kan stadigvæk smage det der. Okay. Jeg vil ikke se det. Så. Jeg har som om, jeg har spist sæbe nu. Ej, du skal trykke igen, for den er ikke med i den der. Det er fordi, den var kun til 6. og det er den 5. generation, den her umiddelbart. Hvad er det? Jeg får helt det er brak. Det er opkast. Nå, så er der så kan jeg... Pære eller opkast? Pære. Ja, så må der vel kun være pære tilbage, fordi du har fået opkasten. Eller har de snydt dig? Der er vel flere af den samme slags. Jo, ja, det er der nok, ja. Var det opkast? Ja. Nu er det mammas tur. Jeg håber bare... Nu ved jeg, hvordan opkastet smager. Ej, stinky socks. Det er også en af de der tutti frutti i nogen. Det er den der, ikke? Jo. Jeg håber, du får stinky socks. Jeg tror ikke, jeg kan tåle flere. Det er mig. Nej, det er dig. Undskyld. Kom til at spille lidt. Her, vi håber, du får en. Hvad får jeg? Hvad får du? Det er juicy. Eller bussemand. Nej, jeg snupper bussemand. Hvad? Det er bussemand eller pære. Tag lige en bussemand. Lad os se, hvad jeg får. Ja, det er altså godt have en god en. Cookie! Det er stinkdyr eller ristet marsmål. Og jeg får altid det irriterende. Men nu skal I bare lige høre her. Jeg har slet ikke fået nogen, der smager godt. Det har jeg. Jeg har kun fået en. Jeg har fået to. Ja, det var to. Nu er det... Nej, den smagte ikke engang dårligt. Hvorfor spilte du den så ud i din tøs? Nej, den smagte dårligt. Den smagte sure fisk. Sure sokker, det har jeg prøvet. Ja, så kan du få et tutti frutti den her gang. Nå ja. Er der flere af dem? Nej. Nej, det er din, er det ikke? Jo, her. Jo, nej, der er grøn på. Ja, der er også tutti frutti den her. Jeg vil tage den der. Ja, okay, det er godt med dig. Du bliver gjort afløs lige om lidt. God. Nej, det er ikke tutti frutti, men det er heller ikke sure sokker. Nå. Nok lavkage. Nej, det er i hvert fald ikke lavkage. Hey, du var min. Ej, jeg glemmer hele tiden. Du er nå, men så spænder Naja bare næste gang. Døde fisk, Naja. Eller jordbær. Jeg håber, du får jordbær, faktisk. Jeg tror, der er ikke flere. Jo, her. Der er en her. Nej, den er her. Nej, den er her. Det er til jer. Nå, det går bare, det er den. Ej. Er den eneste, der håber, hun får døde fisk? Nej. Nu prøver vi den sidste omgang, jo. Nej. Og så skal man spise den, uanset hvad den smager af. Ja. Ja. Så må man ikke spytte ud. Hvor heldig for dig, mamma. Det gælder kun for mig. Gamle plaster, eller... Nej, den har jeg fået. Den er... Men er der flere af dem? Det er da ikke den, der er det. Nej, det er da en jordbær. Nej, det er det nok. Jeg synes, de er svære at se. Er det ikke det? Jo. Nej, ja. Nej, det er den her. Det er den, jeg skulle have taget. Nå, nu har du taget den der. Nej, du må ikke spytte ud. Hvad smager den af? Smager den af gamle plaster? Og man skal spise den til her. Det var det, aftalen var. Nej. Jeg er bare spændt. Nej. Så? Den er dårlig, den der. Ja. Den er så spændt. Åh, der var cappuccino. Hun ser det bare. Den havde jeg også før. Så kan du tage en ny, hvis der. Ja, prøv lige en ny, fordi jeg... Vi skal have nogen af de hvide der. Jeg magter ikke flere sokker. Stinky bok, det må være den der. Tror ikke, det er den? Jo, det tror jeg. Hvad er det? Nej,
starte, Naja? Jeg synes, vi skal lave en ny ting, når Naja er færdig med at spænde. Du får lov at spænde, Naja. Naja, kan du... Det er lidt stramt. Ja. Hvilken en får jeg? En tutti frutti, Naja. Som jeg. Den er her. Ej, en tutti frutti. Eller beskidt opvaskevand. Men man skal spise den, skat. Jeg skal lige have den sidste tår i den der. Min der sidder på tværs, men den bliver ved med at smage sukker. Ja. Ej, jeg bliver grå. Er det god, Naja? Men er du ikke smidt ud? Jeg bliver nødt til at smidt ud. Ja, det må du. Prøv her, skal vi ikke lave en, hvor vi ikke spinder nu? Fordi det sidste er den, kan jeg ikke lige helt finde ud af. Så skal man bare... skal vi ikke så ikke sige, at man kun skal spænde, til man får en hvid? Alle skal have brød og have en hvid. Men hvad er den der sort egentlig for en? Det er da kris. Nej. Det er lever og løg. Ja, værsgo. Lever og løg. Jeg tager en lever og løg. Jeg vil gerne have en hvid. Er den god? Det er en tutti frutti igen. Prøv at se her. Jeg synes, jeg er simpelthen så heldig at slutte med en gang. Prøv at se her. Jeg synes bare, at man skal have lov at tage en på skift nu. Okay, nej, det er mig. Jeg skal ikke have den her smag ud i munden igen. Det er du nødt til. Nu er vi ikke færdige endnu. Det er kaffe. Mumme. Helt ind i munden, men jeg. Hvad smager din af, Naja? Ind i munden med den. Hvordan kan det gå fra? Det smager rå med æg. Der fik hun rød med æg. Hvad fik du til her? Det smager som candyfloss faktisk. Det er nok en marshmallow så. Hvad skal jeg have dig overtag? Nej, det er mormors tur. Tag en bid her, de er de bedste. Jeg tager den grønne her. Ja, for det kan være en pussemand. Nej. Er det det? Bliver bid i den. Ej, det er simpelthen for meget, det her der. Jeg tager ikke flere på i dag. Du arbejder for mig. Og en stor grøn busse, men jeg er nødt til at flytte. Og nu sidder den fast mellem mine tænder. Se. Ej, det er så flot. Den kan smage. Og nogen har en tandstik, jeg har busse mellem tænderne. Ej, hvor er det ulækker. Ej, Cookie, det er ikke dig. Husk at like og subscribe, den er fint. Nej, en bussemand i tænderne. Ja. Det var jeg selvfølgelig ikke sur, fordi du var. Jeg kan ikke. Jeg skal have. Nej, jeg kan ikke. Jeg tager ikke. Ja, det var mor. Jeg synes, jeg har fået at vide, det kunne du godt. Nej, ja. Jamen, jeg har da fået 10 i hvert fald. Ja, men den næste, den er god. I skal bare tage herfra. Cookie, du skal ikke gå på bordet. Vi skal ikke bruge dem der mere, for den passer ikke. Du tager jeg bare vil, en. Jeg tager ikke mere. Jeg tager noget andet. Det er du færdig, Tia? Nej, jeg giver ikke op. Jeg er ikke sådan en dum en. Eller en... Men den her tom, siger jeg da bare. Ja, men der er heldigvis mere i køleskabet, siger jeg da bare. Du må ikke snuse til den. Nej, TSN. Men så er der først bussemænd på den. Tia, du skal bare tage en. Skål. Jeg tager de her for i dag. Skål. Skål. Hvad er det, Naja? Det er kiks, som jeg tager for i dag. Jeg kan simpelthen ikke. Ej, det er simpelthen for voldsomt. Hvad har du der i? Kom, jeg skal have nogen. Det gider jeg ikke. Før jeg engang har spidt, så vil jeg gerne have nogen. Åh, det var godt. En chokoladecookie. Ej, det er simpelthen skrå. Og nu smager det her mandel. Og... Hvad var det for en smag, du fik med? Det var bare klamos. Men så tager jeg sådan en der smager faktisk ret godt til at starte med. Og så kommer man til at smage mandel, og nu gør det ikke, kan jeg ikke fordrage. Er der ikke flere af jer, der skal smage? Der er stadigvæk masser af tilbage. Nej, jeg tror jeg ikke, jeg skal smage flere, for jeg har smagt. Jeg tager sidste. Ja, gør det. Hvorfor tager du ikke en 4-5 stykker i munden for en gang? Kan du også godt. Jeg kan også bare tage dem alle. Nej, så tager mormor resten. Nej. Jo. Jeg gør det her for jer i YouTube, og det bliver jeg ikke, skal jeg have. Og så, okay. Nu tager jeg en. Ej, hvad er det, den hvide man kan være med? Sur sokker. Er I klar? Nej, det kan det ikke. Den vil jeg ikke have.
2, 1. Det var lige klamt, det der til. Jeg fik dem alle, de, over, alle de klamme på en gang. De hvide, det er super sukker. Og det er godt nok en tøsdag. Ja. Hvad fanden det for en porcelænsunge, jeg har fået skaffet mig på halsen? Ja, det var fandme klamt, det der. Man kan være så uheldig. Det var den første af to. Ja. Jeg prøver den her. Den er god. Du er lidt heldig, hva'? Mm. Det er marshmallow. Jeg skulle have stoppet med min kaffe. Du kan bare prøve at tage en ny. Nej, der er ikke flere af den. Jo. Er det lakrids? Og sgu ikke noget kaffe. Cappuccino? Der er chokoladepudding. Nå, var det det, jeg fik? Jeg synes, det smagte kaffe. Her. Jeg tager alle. Så er den sidste. Men ved du, hvad jeg vil lige vil sige? Så vil jeg sige... Er det hundemad? Det smager dårlig medicin, det der, det gør. Hallo, jeg vil gerne lige sige noget. Det smager gammel vitaminpiller fra min barndom, når jeg knaste dem. Nå, jeg vil gerne lige sige noget. Man kunne vælge, det kunne være chokoladebrydning eller hundemad. Hey. Vær lige stille. Jeg har lige en ting. Det var alt for den her video. Please, giv noget like og subscribe. Hej! Like og subscribe! Og tune ind på kanalen. Og så er det også, du står på kanalen. Jeg siger hej hej. Og jeg vil ikke være med til den her leg mere. Jeg synes, det er en dum leg. Smag det ikke godt? Nej. Jo. Mormor. Nej tak, jeg har stoppet for i dag. Nej. Jeg har sukkerfri i januar. Hej. Hej.